vist, hvor vejen slår en bugt. Den kender vi jo nok alle sammen, skrevet af H.C. Andersen og nogle andre, der skrev melodien. Huset ligger her ved bugten. Super smukt, som sangen jo også hentyder til. Og vi vil nu gå hen og spørge turisterne, hvad de mener om denne seværdighed. Og her har vi en hel familie på udflugt. Kære familie, hvad er jeres kommentar til dette hus? Det er meget, meget smukt. Det vil jeg sige. Det er virkelig, virkelig smukt. Det er jo meget positive reaktioner, vi får på det. Så derfor mener vi helt sikkert, at det skal bevares for altid. Det skal nummereres og flyttes rundt på. Og her stiller vi det så.